Smilet var stort og humøret højt, da kronprins Frederik ankom til Dansk Industris topmøde i København. Simon Kvam fik hurtigt stemning til at stige. Minikoncerten mindede kronprinsen om sommerens smukfest, hvor han var på scenen med netop Simon Kvam. Man kan jo sige om mig også, at jeg kommer altid lige efter Simon og Maria. Det går også sidst. Vi var sammen på en scene. Talent er temaet for dette års møde. Og talent spiller en væsentlig rolle på alle niveauer i danske virksomheder. Efter sin tale med fokus på vigtigheden af talenter i danske virksomheder, var kronprinsen igen på vej. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.